Hej, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen nede i ovnen hos Bagenærten. I dag har jeg taget en lille ting med til dig i mit lille studie uden for sommerhuset. Det her, det er faktisk en liter cheesy yoghurt, vaniljeyoghurt. Og det har jeg egentlig, jeg har taget den her med, simpelthen for at fortælle dig om, at jeg i rigtig mange af mine kager faktisk gerne bruger yoghurt. Og også i mine brødopskrifter. Hvis du ikke lige vidste, så kan man faktisk trylle rigtig meget lækkert bagværk ud af tykmælk, yoghurt og lignende. Du kender måske klassikeren tykmælkskagen for eksempel, men ellers så vil jeg bare tippe dem, altså både med vaniljesmagen her gør jo, at for eksempel boller med den her, bagt med den her, får en rigtig dejlig vaniljesmag. Men yoghurten gør faktisk, at bagværket og hvad hedder det, brødet bliver ekstra saftigt og lækkert og holder sig faktisk friskere i længere tid. Hop ind på nedeovnen.dk og find en masse lækre opskrifter på kager, hvor du kan bruge tykmælk. Og tit, hvis jeg fx har skrevet eller i andre opskrifter, hvor du ser, at man skal bruge mælk, så erstat gerne med yoghurt, hvis du har det på lager. Det smarte det er, at du lige kan få brugt den rest også. Stop madspild er jo altid godt. Men rigtig god fornøjelse med dine kager og brød og boller bagt med yoghurt. Ja, tak fordi du kiggede med. Hej!